Den virker nu. Ja, jeg laver en thumbnail. Hvad? Jo. Ja, thumbnail. Okay. Have changed for me, but that's okay. I feel nothing. Nå! Og jeg skal lave en intro. Nej, Kosa. Nej, helt sikkert bare stå her. Hi, today we're going to do an undercut on me, and Louisa don't know what she's doing, so that's just good. Ow. Intros. Du sidder sådan ikke akavet. Okay, but yeah, today... Oh my god, jeg lukker lige vinduet. Vi er bare så fucking mærkelige. Okay, so kan vi ikke gøre det her? Naked.
Is it nice? Kan man se nogle forskelle? Do you see a difference when when I have my hair down? Slet ikke. Okay, Må good. jeg lige prøve sig selv. This is so weird. Oh my god. Look at this. My beloved hair. Ej, det er nemmere at sætte det op, for nu falder tingene ikke ned. Hvad er sådan en trekant? Because I have shorter hair, my... Ja, men se, jo, de falder okay, it's stadig. still... Oh my god! It actually looks good. Lise. Tak. Den drejer væk, hva'? Hvad skal vi lave nu? Hvad skal vi lave nu? Nu sender jeg lige til folk. Nu kommer min mor. Okay, so yeah, this is the video and I hope you enjoyed it. Jeg sender det ikke til Mira. Okay. Ellers fint. And yeah, we think it came out pretty good. So thanks, Louisa. She did a really good job, and thank you. And now my mom's here, so we're gonna end the video. And no, we need to get her reaction. Oh my god. Okay, so yeah, this is my hair, and the rest is all over my room. So yeah. Nej, den er tændt. Jeg ved det godt, Mor. Vi har været den er trekant. Jeg vil se den der trekant. Okay. Hendes ansigt. Men det er ikke sådan, der er bare lige lidt sådan. Er du klar? Skal jeg græde, eller? Nå, det ser fint ud. Ej, men det ser fint ud. Ser det godt ud? Ja, ja. Det er næsten som om, at du har bare sådan... En hårsæt op. mærkelig... Altså, man kan ikke se forskel, når mit hår er nede. Jeg synes, det er lidt, så det er ikke sådan... Jeg har forestillet mig sådan. Sådan over det hele. Åh, det Ej, okay.